stort set ikke ondt. Jeg er dejlig varm og lun. Jeg kan bevæge min nakke bagover. Okay. Det kunne jeg ikke før. Okay, Det gør jeg godt, når jeg går til siden. hvad var der sket med dig? Jeg var kommet til skade. Jeg var faldet ned fra en tribune. 2 rækker ned fra en tribune. Okay, Og landet på nakken. okay, Du kan godt få den. Og har selvfølgelig haft rigtig ondt siden den 5. Men Okay. det har det rigtig, rigtig godt. okay, hvad kan løfte armen også? Det kan jeg. Okay. Okay, og det kunne du ikke Det kunne for jeg en ikke. halv time siden? Nej, det kunne jeg ikke. Du havde smerter for en halv time siden? Ja, Både i nakke og i arm? ja. Okay. Det kan jeg. Hvordan føles det nu? Det føles rigtig behageligt. Vil jeg sige. Jeg vil sige til dig, du skal takke Gud for det. Tak. Tak Jesus. Tak, Jesus. Ja. Og Gud velsigne dig. Tak for interviewet.